Hej og velkommen til Dansk Udtale. Mit navn er Allan, og det her er dialog 38. Jeg kunne godt bruge en kop kaffe. Så dagens udtalefokus, det handler om sammentrækning, og i den her video skal vi se på præpositioner. Fordi når en præposition slutter på lyd på en vokal, altså når man udtaler dem, og det næste ord er for eksempel en artikel, så smelter artiklen sammen med præpositionen og laver en sammentrækning. Så de laver én lyd, typisk én stavelse. Så med en ven, med en ven, med et bord, med et bord, på en stol, på en stol, på et vindue, på et vindue, til en fest, til en fest, til et selskab, til et selskab, af en kollega, af en kollega, af et barn, af et barn. Og det samme gælder altså for propositioner som i, fra, ved, forbi, bag og af. Mads er kommet for sent på arbejde. Og du gentager bare efter mig og lægger især mærke til ord, der er skrevet med blåt. Jeg er altså virkelig ked af at komme for sent. Jeg er altså virkelig ked af at komme for sent. Husk virkelig at komme. De bliver reduceret en stavelse, når jeg taler. Virkelig komme. Det behøver du ikke undskylde. Det er, hvad der sker. Og igen her med undskylde, prøv at reducere til undskylde. Jeg har bare haft sådan en morgen, hvor alting gik mig imod. Det kender jeg godt. Sådan ser de fleste morgener ud for mig. Sådan ser de fleste morgener ud for mig. Normalt har jeg rimeligt styr på det. Men det hele gik galt i morges. Normalt har jeg rimeligt styr på det. Men det hele gik galt i morges. At have styr på noget, det vil sige at have kontrol, have overblik, have alting, kontrol med alting. Men du kom på arbejde i et styk. Det er altid noget. Men du kom på arbejde i et styk, det er altid noget. Ja, hvad med vores møde? Lad os tage det nu. Men skal vi ikke lige starte med en kop kaffe? Og her, kaffe kan man også reducere til kaffe, når man taler i almindeligt taletempo. Lad os tage det nu. Men skal vi ikke lige starte med en kop kaffe? Jo tak. Jeg kunne godt bruge en kop. Og her med jo, altså der kan man udtale på flere forskellige måder også. Man kan sige jo, eller jo. Jo tak, eller jo tak. Måske er jo mere talesprog. Bruger du mælk eller sukker? Nej, jeg drikker den helst sort. Helle fra HR har forresten taget kage med. Taget kage med. Helle for HR har forresten taget kage med. Nå, hvad skyldes det? Nå, hvad skyldes det? Det er vist noget med, at hun havde bryllupsdag i dag. Det er vist noget med, at hun havde bryllupsdag i dag.
Er det hjemme bag? Så tror jeg springer over. Er det hjemme bag? Så tror jeg springer over. Husk ikke at sige hjemme bag, men hjemme bag. Og det er altså ting, der man bager hjemme. Og det kan være alt fra brød til kager hjemme bag. Og det her, jeg springer over, det vil jeg ikke have. Og det er noget, man ofte bruger på dansen, det udtryk der. Så tror jeg springer over. Man siger da ikke nej til kage. Man siger da ikke nej til kage. Tak for nu.